Donald Trump har vist tænkt sig at gøre sin memecoin til Amerikas nye økonomi. Det skulle han i hvert fald tro, fordi at den amerikanske økonomi er jo egentlig bare en konkurrent til hans, så det må være derfor, han forsøger at sænke den amerikanske økonomi, så hans Trump-coin kan blive den eneste rigtige økonomi. Eller hvad? For han har i hvert fald pålagt nogle tariffer til adskillige lande, og hvordan vil det påvirke verden? Formentlig på den korte bane ikke særlig positivt. Og en af de lande, det er Canada. Så Canadas premierminister Justin Trudeau, han var ude og sige, det er det mest latterlige, jeg nogensinde har hørt. Det er det mest åndssvage. Det er det dummeste. Hvor er det bare et weak move. Jeg vil aldrig nogensinde. Han har gjort det samme. Ja, han har gjort akkurat det samme tilbage. Han har så pålagt USA tariffer, efter han mente, at det var noget af det dummeste, man kunne gøre. Så nu er der en full-blown handelskrig sat i gang. Hvad kommer det til at betyde for aktiemarkedet? Hvad gør jeg? Og hvad er det nye, jeg har købt? Lad os undersøge det sammen. Okay, det var cringe. Sorry. Tesla, Google og SoFi. Rød dag, RKI, nej. Here comes the money. Så hvad betyder det egentlig sådan mere specifikt? Lad os komme med et kort eksempel. Eksempelvis så hæver USA tarifferne over for Canada. Du er et kanadisk firma, som eksporterer alle lande varer til USA. Det koster nu 25% mere. Det vil sige, at firmaet bliver nødt til at hæve sine priser, for ellers er deres marginer fuldstændig bollet i bund. Så de hæver priserne, og det bliver meget dyrere at købe deres varer. Og det er ikke så godt, fordi hvad så med konkurrenterne på markedet? Det kan være, at de interne firmaer i USA, de er langt billigere, og så er det kanadiske firma jo ikke længere konkurrencedygtigt. Bum! USA vinder. Hvad betyder det så egentlig ultimativt for firmaet? De taber nok investeringspenge. Der er nok ikke nogen, der gider at komme med et kæmpe influx af money til deres firmaer, for simpelthen at investere i det, eller for at udvikle det, eller for at udvide det, fordi det er jo usikkert, og de er ikke længere konkurrencedygtige. Men hvor skal de så finde pengene fra? Jamen det bliver nok tab af arbejdspladser, fordi de skal jo skaffe de her penge et eller andet sted fra, i omkostninger, og så videre, så videre, så videre, så ruller snebolden ellers bare. Men vi ved jo ikke helt, hvor slemt det bliver endnu. Faktisk så er økonomer stadigvæk sådan lidt op og skændes. De er lidt en bitchfight omkring, hvad det her egentlig kommer til at betyde. Men det lyder til, at flere af dem er enige om, at på den korte bane vil det i hvert fald være negativ effekt. Især over for aktiemarkedet, fordi man regner med, at omtrent 5% af USA's GDP, hvad hedder det på dansk, bruttonationalprodukt, man mener, at det vil være minus 5% GDP, USA vil få, på grund af de her tariffer til at starte med. Og lad os sige, inden for den sidste givende årrække, at USA har holdt sig gennemsnitligt på, lad os sige 2% GDP per quarter. Jamen, hvordan vil minus 5% så lige pludselig se ud? Jamen, så vil det jo føre dem ned i minus 2, 3, 3,5, måske mere i GDP. Gør de det i 2 quarters i streg, så er de teknisk set i en recession. Så that's kind of crazy. Det er i hvert fald det, som man spår på den korte bane. Så er der også andre, der siger, at det er priced in. Aktiemarkedet er ligeglad. Alt er priced in. Når solen den svulmer op og æder os alle sammen levende, det er også priced in. Dinosaurerne, kometen, den var også priced in. Fuldstændig lige meget. Så er der andre, der siger, ja, du kan også tage at tjekke aktiemarkedet i pre-market, fordi det var nede med minus 2%, i hvert fald her på den dag, hvor jeg står og optager mandag morgen. Så måske var det ikke helt priced in alligevel. Aktiemarkedet kan godt lide sikkerhed, og det her, det ser ud til at være det komplet modsatte af det. Så hvad har jeg så gjort i hele den her tumulte periode? Jo, i fredags, lige inden nyheden den droppede, at han rent faktisk ville indføre de her tariffer, der valgte jeg selvfølgelig at købe en aktie, som er dybt i det røde nu. Johnny til Jesus. Jeg timer ikke markedet, men markedet timer mig af en eller anden årsag. Så hvad har jeg så købt? Jeg har købt OpenDoor, en online AI buyer, eller bare iBuyer, om man vil, hvilket er en online ejendomsmailer. Det har jeg gjort ind på Freedom24, som har sponsoreret den her video, så tusind tak til dem. Hvis vi går ind under min porteføljeoversigt, så kan vi se det her. Du kan også bruge Freedom24, hvis du klikker på mit link i beskrivelsen. Det ved jeg, at der allerede er en del af jer, der har gjort. Og hvis du indsætter 5.000 euros eller mere, så kan du få helt op til 20 bonusaktier. Og deriblandt, der kan der altså være Tesla-aktien. Så not too bad, not too bad. Men tilbage til min nye stonk, jeg har købt. Det er altså OpenDoor. OpenDoor, hvad er det? Det er den her online ejendomsmailer. Er firmaet profitabelt? Nej. Er det et blue chip firma? Nej. Er det et stabilt firma? Nej. Er det opadgående? Nej, heller ikke. Det er Google til gengæld. Google har jeg en enorm position i. Jeg har faktisk købt for 8.000 euros Google. Nu er den på over 9.000 euros, fordi den er steget så meget. Men det er min hidtil eneste position og største position. 9.000 euros. Jeg har dog kun indsat 8.000 af dem selv, og den er steget ganske dramatisk efter deres quantum
offentliggørelse med den her nye chip, og så videre, og så videre, og så videre. Så det var sådan lidt et mere safe bet. Der er aldrig noget, der sådan er sikkert på aktiemarkedet, men det var safer i hvert fald. Så jeg tænkte, nu skulle jeg ikke have en lotto-billet, men det skulle være noget derhen af. Jeg skulle have noget extreme growth, noget der kunne bevæge sig lidt hurtigere, og det blev altså OpenDoor med en lidt mindre position. Lige nu lidt over de 1700 euros. Så har jeg en lille euro-position og en ret stor USD-position, som jeg stadigvæk har her. Så OpenDoor, det er altså nogen, du kan sælge dit hus til, og måden man gør det på, det er, at man simpelthen bare skriver til dem, hey, vi kunne godt tænke os at sælge vores hus. Og hvorfor skulle man så sælge det til OpenDoor frem for sådan en almindelig ejendomsmægler? Jo, det smarte det er, at de inden for ganske kort tid, vi snakker timer, måske et par døgn, kan komme med et tilbud ved hjælp af deres AI. Og det er faktisk derfor, jeg har investeret i firmaet, fordi jeg ved, at AI er på en hissigt opadgående eksponentiel kurve lige nu, og AI bliver kun bedre og bedre. Så inden for meget, meget kort tid kan de altså scanne området, hvad der er blevet solgt af hus på vejen, hvor god stand er huset i, kan du sende nogle billeder og videofilm af huset, de kan hive gamle informationer frem om huset, de kan hive tal frem fra området, de kan hive liggetid og alt sådan noget frem. Det kan traditionelle mailere også, men det tager lidt længere tid igennem det traditionelle papirarbejde og byråkrati. OpenDoor kan altså ganske hurtigt skrive tilbage til dig, bum, her er et tilbud, vil du have med dit hus, så bare tryk ja, så ejer vi det. Det er så hurtigt, det kan gå, hvis man sælger til OpenDoor. Hvem vil så gøre det? Tror jeg på, at hele ejendomsmarkedet i fremtiden kommer til at fungere sådan her? Nej, det tror jeg absolut ikke. Men jeg tror, noget af det kommer til at være sådan. Det håber jeg i hvert fald på. Så det er OpenDoor. De har allerede solgt over 2 millioner hus and counting. Det er kun i USA lige nu, i lidt forskellige stater. De har lidt varieret succes i forskellige stater. Og som sagt er de ikke profitable endnu, men regner med, at de kan ramme en sådan slags landingsbane derhen imod i 2025. Samtidig så er housing market, det er virkelig deteriorated, som man kalder det i USA. Altså, priserne er virkelig, virkelig høje. Renterne, altså hvis man skal optage et boliglån, er virkelig, virkelig høje. Der er rigtig mange købere på sidelinjen, der bare ikke har tænkt sig at investere i et hus lige nu, fordi der har nærmest aldrig været en dårligere periode. Og gør det i. Tør husmarkedet op i 2025? Det er ikke sikkert, men jeg tror, det er på vej i hvert fald. Jeg håber ikke nødvendigvis, vi skal højere op. Det er i forvejen slemt. Man kan også bare kigge i København, hvis man er ung person, der gerne vil studere og have en lejlighed i København. Ja, hvis du bare vil bo i et halvt kosteskab, så skal du punge op med 5 millioner, og så får du kun en fjerdedel af kosteskabet, fordi der også er en roomie i det kosteskab. Det er rigtig, rigtig dyrt lige nu. Så hvis boligmarkedet forhåbentlig på et eller andet tidspunkt vender sammen med renterne forhåbentlig, så kan det være, at boligudsigterne ser noget bedre ud, og jeg tror, at OpenDoor vil se en rimelig nice appreciation i pris, når det engang sker. Det har haft nogle rigtig hårde år. Vender det? Det er absolut ikke sikkert. Det kan være, at der er folk, der sidder og griner derude. Det er det sikkert, men der var også rigtig mange, som grinede af mig af SoFi. Og OpenDoor har jo været helt heroppe. De har været over 30. Det vil jo næsten være en 20-25 dobling af prisen, hvis de nogensinde kommer tilbage til de all-time highs. Så det vil være rimelig vanvittigt. Men lidt det samme har gjort sig gældende for SoFi med den her triple top, de havde i 20'erne. Helt op i kurs 24, 23, 25 faktisk sluttede de i her. Og så har de været helt ned og slægt bunden på $4. Og der var rigtig mange, der grinede af mig her. Jeg kom også ud af aktiemarkedet, holdt ikke fast. Men de er altså galopperet rigtig godt opad og har været næsten op og snifte til 20'erne. Så never say never. Det kan altså eskalere igen, når tiderne de vender. Men det er nok lidt mere en lotto-billet, end det er en solid investering. Men jeg tænkte, efter jeg havde Google, så blev jeg også nødt til at eje et eller andet, der var lidt mere high risk. Men det afspejler sig også i positionens størrelse. Det er en ganske lille position i forhold til sådan min samlede portefølje, som I kan se. Så udgør OpenDoor lige nu kun 12% af de penge, jeg har indskudt på Freedom-kontoen. Så det er sådan lidt mere afmålt. Jeg ved godt, det er high risk, men jeg vil også gerne ind, inden det er for sent. Det kan være, at det aldrig kommer til at ske, at de stiger. Det kan være, at de går chapter 13 på den og går bankerot. Det ved man jo aldrig. Hvis ikke de bliver profitable, jamen, så må de jo dreje nøglen på et tidspunkt. De har meget snævre marginer. De tjener altså ikke vanvittigt meget per hus, også fordi de skal konkurrere med ejendomsmæglere, som de skal gøre det lidt billigere ind. Men jeg kan godt se, at de har et eller andet markedsandel, hvor de kan komme ind og operere. Eksempelvis er det her hus, det var et hus, som er relativt dyrt, i hvert fald i forhold til Hjørring. Her koster hus jo selvfølgelig ikke lige så meget, som de gør i København. Det koster 4,5. Men 4,5 millioner er nok top 5% af husene i Hjørring, kunne jeg forestille mig, sådan, hvad angår pris. Det er en af de dyrere hus i Hjørring. Det er slet ikke et flex, det er bare lige for at komme med en historie her. Hvis ikke det var, fordi vi havde kommet og forelsket os i det, så var der umiddelbart ikke andre købere her de første måneder.
Og det endte faktisk kun med at blive en handel, fordi det var en skilsmisse, og herren, der boede i huset, ville så gerne væk herfra, at han endte med at købe vores hus, altså lave en byttehandel, bare så han kunne komme væk, fordi det skulle gå hurtigt, det skulle være ASAP, fordi at det var selvfølgelig et lidt toxic miljø, og de ville gerne bare videre og slå en streg i sandet over det, og komme videre med deres respektive liv, så det skulle gå hurtigt. Så han var altså villig til at købe vores hus, som han ikke skulle bruge til noget som helst. Han ville ikke bo i det, han ville ikke. Nu har han så været ved at kigge lidt på lidt udlejning med det, ved jeg, men han skulle ikke bruge det, men han købte det bare for at komme ud af hans hus. Hvilket var rimelig crazy. Så nogle gange så skal det altså gå hurtigt, og hvis han eksempelvis havde skrevet til Open Door, hvis det havde været i Danmark, lad os sige, at maileren ville have solgt det for 4,5. Det kan være Open Doors AI-model havde sagt, jamen vi vil give 4,2 for det, men så sælger vi det nu. Så skal du ikke gå og vente på, at der kommer købere, som ikke vil alligevel. Så skal de i banken, så siger banken nej. Og hus til 4+ millioner i Hjørring, de kan godt ligge lang tid. De kan godt ligge rigtig lang tid. Så det vil man så være fri for. Så sælger man måske sit hus lidt billigere, men så kommer man af med det samme penge, som man måske i sidste ende alligevel ville have betalt i husleje, hvis man havde holdt huset i 1 år eller 2. Så var man jo i det mindste sluppet for de renter eller det fradrag, man havde på huset. Så kommer man af med det hurtigt. Og fart, det er noget af det Open Door kan. Det var nok random det her det er absolut ikke økonomisk rådgivning på nogen vis. Men jeg manglede lidt mere craziness i min portefølje, lidt mere hissigt growth, efter jeg havde en blue chip som Google. Så det blev Open Door. Mange har også spurgt mig, om jeg kigger lidt ind i SoFi igen. Det gør jeg absolut, og derfor står jeg også med frode om munden, når de her tariffer, de rammer økonomien. Jeg håber, der på nogle røde dage, det vil jeg absolut ikke have noget som helst imod. Så rammer det selvfølgelig også Google, det rammer også Open, men det vil også gøre, at jeg kan scoop op som stocks on the cheap. Derudover så har jeg tænkt mig, at jeg snart skal i gang med den store sådan ETF-fondposition, hvor jeg skal skudt rigtig mange penge ind i noget rigtig stabilt, bare fondeindeks, men det kommer til at ske, når mit sommerhus det bliver solgt. Der er 3-4 hold, der har været ude at se det bare den sidste måned. Nogle af dem har set det flere gange, nogle af dem har været i banken, så jeg går egentlig bare lidt og tripper rundt omkring telefonen og venter på, at mailer han får et bud, der er tilstrækkeligt, så jeg håber, det snart bliver solgt, og så skal de penge bare indsættes i noget bredt i markedet. Tusind tak, fordi du har set den her video. Husk at tjekke linket i beskrivelsen for Freedom. Tak til dem for at sponsorere den her video. Husk, du kan få bonusaktier, hvis du klikker på linket og sætter 5.000 euros eller mere ind. Jeg håber, du vil like den her video. Jeg håber, du har været underholdt. Og så ses vi bare i den næste. Happy investing.